2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Skal vi have en boogaloo? Vi skal have en boogaloo. Skal vi have en boogaloo? Vi skal have en boogaloo. Lærerlivet er et sted, hvor man går i skole, og hvor man er sammen med venner, og der er forskellige aktiviteter, og man er der i noget tid, og bare har det mega sjovt. I starten tænkte jeg, jeg gider da ikke at gå i skole i sommerferien. Men jeg fik at vide, at det ikke er så meget med skole at gøre, det er mere sådan en leg med bogstaver, tal og sådan noget. Og så tænkte jeg, men jeg vil gerne give det et forsøg, og så kommer man herud, og man har det egentlig mere sjovt, end man sidder og laver ting nærmest, føler man det som om. Og så, når man kommer tilbage til skolen, kan man bare rigtig godt mærke, at man kan bedre følge med og alt sådan noget. Og man kan også sige til sin lærer, vi har lavet de der lege for nemmere at kunne lære det, og så kunne det måske være, at man kunne lege de lege med selve klassen igen. Flaskens ånd fungerer som budbringer mellem luftverden og den anden verden. Fungerer. Altså, jeg synes nok, at lærerforløbet det skulle vare et helt år ad gangen. Fordi at det har været rigtig fedt. Og det er rigtig fedt.